Det her foredrag skal handle om frygtpolitik. Det skal handle om det forhold, at eller hvad der sker, når vi bliver henvendt til fra politikere og medier som frygtsomme væsener, som nogen, der ikke kan tage vare på vores egen sikkerhed, som er til fare for os selv, eller måske endda til fare for andre. Påstanden er den meget enkle. Den er karikeret, den er overdrevet, men den er måske dækker en del af sandheden. Den er den, at vi har set en overgang fra, at politik handlede om det gode, som vi vil opnå, opsummeret i begrebet omkring ideologi og ideologiske konflikter, til nu i stigende grad at handle om det frygtelige, vi vil undgå, eller med et andet ord at handle om frygtpolitik. Det er den overgang, og det er, hvad der sker, når vi baserer politik på frygt, på usikkerhed, på angst, som jeg vil prøve at snakke lidt om. Og jeg vil prøve at gøre det ved at tage udgangspunkt i to anekdoter fra sommeren 2007, hvor jeg boede i London. Og i sommeren 2007 var der et terrorangreb på London den 7. juli 2007, hvor fire selvmordsbombere dræbte 56 mennesker, dem selv inklusiv, og sårede mere end 700 mennesker. Der skete det 14 dage senere, at den 21. juli, at fem yderligere bombemænd forsøgte at begå et tilsvarende angreb, men det mislykkedes, og ingen blev dræbt, og i dagene efter blev de alle sammen anholdt. Det, der var interessant at bemærke, det var interessant at lave noget sociologisk observation over midt i al tumulten og midt i al angsten, det var, hvordan reagerer folk, når der rent faktisk sker et terrorangreb. Og det, som var meget tydeligt, det var, at reaktionen efter det første angreb, efter det virkelige terrorangreb med de 56 dræbte, det var en tilstand af angst, vrede, trods, overraskelse, sorg, men også meget underligt en tilstand af lettelse. Der var en fornemmelse i London, der var en fornemmelse, når folk samledes, af en vis grad af lettelse. Og hvordan sådan kan man forklare det? Jo, det kan man forklare på den måde, at i årene op til havde medier, politikere, politifolk, efterretningsfolk sagt, at det ikke var et spørgsmål, om der ville komme et angreb, men kun et spørgsmål om, hvornår der ville komme et. Og når det kom, så ville det være et katastrofalt angreb med sandsynligvis hundredvis af døde. Så det, der var, der den lettelse, der bredte sig, det var, at der var kun 56 mennesker, der var døde, at angrebet nu var kommet, og at londonerne var sluppet så forholdsvis billigt, som de var. Så der var en tilstand af, at vi står sammen om det her, vi kommer igennem det, og at nu er det værste bag os. Men efter det andet angreb, efter det mislykkede angreb, der skiftede stemningen meget markant i London midtby. Der bredte sig simpelthen en tilstand af angst og paranoia og utryghed, nemlig at angrebet, det mislykkede angreb, det signalerede for folk, at det værste ikke var kommet endnu, at det første, det virkelige terrorangreb, ikke var det terrorangreb, som vi alle sammen havde gået og ventet på, at det katastrofale, det endnu manglede at ske. Og det har den franske filosof Jacques Derrida forklaret på denne her måde. Det traumatiske produceres af fremtiden, af det, der kommer, af truslen om det værre, snarere end en aggression, man allerede er blevet udsat for. Så det, der simpelthen skete efter den 21. juli, det var, at folk trådte ind i en tilstand af angst, frygt, usikkerhed. Man følte sig lige pludselig sårbar, og man begyndte at få en fornemmelse af, at frygt og utryghed ville være det nye vilkår for livet i London, og at konklusionen på den frygt og usikkerhed ville være det katastrofale massemords terrorangreb. Det er den første anekdote, der viser, hvad det er for nogle reaktioner, der kan opstå, når vi oplever nogle af de her ting og sager, som er frygtelige og som skaber frygt. Den anden anekdote er lidt mere personlig eller lidt mere banal, måske endda også lidt mere latterlig, men ikke desto mindre meget sigende. Og den skete en dag, jeg var på vej hjem i Londons undergrund, hvor man jo sidder og passer sig selv og prøver så vidt muligt at ignorere alle de andre mennesker, der også er i toget, mens man træt kører hjemad. Og ind kommer en midaldrende britisk mand og sætter sig over for mig, og ved siden af ham sidder der en ung muslimsk kvinde med en taske på skødet. Og vi sætter i gang med toget der, og så kigger manden over på den unge kvinde og ned på tasken og op på kvinden igen. Og så kan jeg fornemme, at han begynder, at der går en tankeproces i gang. Der går nemlig den tankeproces i gang, at det kunne være en bombe. Det kunne være, at hun sad med en bombe, og at hun bare ventede på det rette tidspunkt til at aktivere den, og at han sad absolut tæt på en terrorbombe, som det overhovedet er menneskeligt muligt at gøre, medmindre man bærer den selv. Men han var jo brite,
Så derfor så kunne han kunne ikke rejse sig op. Det var det der uhøfligt. Og det var måske endda, at de andre i toget blev betragtet som små racistisk, eller i hvert fald som uhøfligt. Så han blev siddende, og man kunne se, hvordan han blev mere og mere nervøs. Han blev kigget mere og mere manisk på den her taske, mere manisk på kvinden, for at få et eller andet tegn på, om han burde være angst og begynde at løbe, eller tilkalde hjælp, eller han kunne slappe af. Så det, man kan sige, den første handling, han foretog sig, det var at blive pacificeret. Det var at blive terroriseret af tanken om, at der var en bombe, tanken om, at der lige ved siden af ham var ventet den visse og meget grufulde død. Altså, han blev fuldstændig pacificeret, han blev nælet fast til sædet, og han havde følelsen, helt tydelig følelsen af, ikke at kunne kontrollere sin egen skæbne og ikke kunne kontrollere sin egen overlevelse. Så der gik en hel masse følelsesmæssige og tankemæssige reaktioner i gang. Det er i hvert fald det, jeg forestiller mig, der foregik. Det kan godt være, at han bare sad og småsov. Men lad os indtil nu videre forestille os, at det var det, der skete. Altså, han blev grebet af panik, angst, usikkerhed, paranoia og en generel følelse af utryghed. Men det er en følelse, der ikke kan vare ved. Man kan ikke leve i en tilstand af komplet angst og utryghed. Man må på en eller anden måde at håndtere det. Man må have en eller anden måde at leve med det på. Og den måde, hvorpå man lærer at leve med det på, den måde, hvorpå man genvinder roen, den måde, man genvinder sig selv på en eller anden måde, den måde, man genvinder forestillingen om, at man kontrollerer sin egen skæbne, det ved at handle. Så det gjorde vores britiske mand også. Han flyttede sig lige 10-15 cm, en halv balle væk fra kvinden, og så var det som om, at der kom sådan en større ro over ham. Det er klart, handlingen i sig selv er fuldstændig meningsløs. Hvis hun havde en bombe, så ville han dø på lige så grufuld og sikker måde, som før han flyttede sig en halv balle. Men bare det, at han gjorde et eller andet, bare det, at han tog handlingen på sig, det genskabte ham, om så må sige, som et suveræn individ, der havde en eller anden form for kontrol over sin egen skæbne. Så det, man kan betragte, og det, som er generelt i de her frygttilstande, det er en skiften mellem det pacificerende og så det aktiverende. Det er mellem at være terroriseret og ude af stand til at handle, og så det er pludselig at handle på en eller anden måde, ligegyldigt hvordan, for at få det under kontrol. Og den måde, hvorpå nogle af de her handlinger, nogle af de her mere eller mindre meningsløse handlinger, de her, kan vi kalde dem halve ballehandlinger, de foregår på, det er ved hjælp af de to begreber, som jeg vil prøve at snakke lidt om, som er sikkerhedspolitik og tryghedspolitik, som er de to måder, hvorpå frygtens politik får konkret indflydelse og konkret indvirkning på vores liv. Men inden da, så skal vi lige opsummere, hvad det egentlig er, vi snakker om, når vi snakker frygtpolitik. Det synes nemlig at være som om, at der er sket en ændring i den måde på, vi forholder os til ting på, den måde på, vi betragter ting på, den måde, vi prioriterer, hvilke ting vi gør genstand for politik og gør genstand for vores mediemæssige og politiske opmærksomhed. Der er simpelthen opstået det, som man kalder for hverdagslivets frygt. Vi er gået fra, som jeg allerede var inde på i indledningen, fra den ideologiske beskæftigelse af det gode, vi ønsker at opnå, til nu en optagethed af det frygtelige, vi ønsker at undgå. Og det, der er sket, det er, at det ikke længere den store, tydelige katastrofe, det er ikke længere de sovjetiske tanks eller atomkrigen, som vi nu er bange for, med en lang række små trusler, som er langt mere intime, som tilhører hverdagslivet, som tilhører det liv, som vi lever i hverdagen og i normaliteten. Det er altså klimaet, det er fødevare, det er finansverden, det er kemikalier, det er minerater, det er stress, overvægtning, rygning, influenza, en lang række ting og sager, som i mere eller mindre direkte er del af vores liv, som nu udsætter os for fare, og som måske, hvis vi ikke gør noget ved det, udvikle sig til den store katastrofe. Og det, der er det væsentlige ved det her, det er, at det er alle sammen handlinger, det er alle sammen farer, som udvikler sig i det små, som vi begynder at se nogle tegn på det. Det kan være, det bliver katastrofalt, det kan være, det bliver farligt. Vi kan ikke vide det. Vi kan først vide det, når vores barn er blevet befamlet af den pædofile børnehavepædagog, eller klimaet er blevet en sådan tilstand, at Grønland er ved at smelte, eller at finansverdenen er fuldstændig nedsmeltet, eller at vi har fået for gammelt kød, eller der har været nogle kemikalier i vores børns legetøj, som har givet dem hjerneskader. Der er en lang række ting at sære, som hvis vi ikke handler nu på baggrund af meget lidt viden, meget ukonkret viden, meget usikker viden, så vil det kunne udvikle sig til en stor katastrofe. Så er der simpelthen opstået det, som vi også kunne kalde for hverdagslivets sikkerhedspolitik. Hvor det jo normalt har været sådan, at vi har sagt, at vi har normaltilstanden, vi har den fredelige normaltilstand med normalpolitik, og så har vi undtagelsestilstanden eller krisetilstanden med sikkerhedspolitikken. Der er det, der er det dominerende for tiden, det er, at de to tilstande, normaltilstanden og undtagelsestilstanden, er blevet den samme. Eller at undtagelsestilstanden eller krisetilstandens måde at bedrive politik på, er blevet en del af den normale politikform. På sådan en måde, at vi manisk og meget optaget
og nogle gange med rette, nogle gange med urette, er optaget af de ting og sager, der truer os. Fra indvandrere, klima, fødevare, børnehøbbelgård, økonomien, alle sådan nogle ting og sager, formuleres nu i trusselstermer, som noget, der skal imødegås med særlige tiltag. En lang række af de her ting og sager kunne vi betragte og snakke om og lovgive om på andre måder end som trusler, men vi vælger på forskellige vis og af forskellige grunde at betragte dem som trusler. Og noget, der truer os, noget, der bliver formuleret som trusler, det er også noget, som vi må handle imod på en meget særlig måde. Det er ikke noget, vi kan sætte i udvalg, eller i hvert fald så skal være et hurtigt arbejdende udvalg. Og vi bliver nødt til at træde ud af normalpolitikken og handle meget kraftigt, handle meget hårdt og handle meget effektivt på det, før det materialiserer sig som en faktisk trussel. Og ud af det kommer de her to former, nemlig sikkerhedspolitikken og tryghedspolitikken, som de to afgørende måder på, at vi får greb om det forhold, at vi til stadighed og hver eneste dag, vi åbner en vis eller tænder radioen, får at vide, at der er en ny ting, som vi burde være bange for, og som måske allerede er katastrofalt truende, men som vi ikke har været opmærksom på nok før nu. Sikkerhedspolitikken, som er den væsentligste måde, det her det normalt foregår på, det er den måde, hvorpå når vi møder et eller andet, indvandrer, klima, økonomien, hvad det nu end kan være, så er reaktionen, at det her det er den vigtigste, eller måske endda den eneste egentlige dagsorden. Hvis vi ikke løser det her problem, så er alle de andre problemer ligegyldige. Hvis vi ikke løser klimaproblemet, så kan det være fuldstændig lige meget med børnehavernes og ældreomsorgens tilstand, hvis vi står i vand til halsen. Hvis vi ikke ordner finansverdenen, hvis vi alle sammen er arbejdsløse, så kan det fuldstændig ligegyldigt med boligpolitikken og et cetera, et cetera. Det er altså en forestilling om, at den her ene ting, som vi er optaget af lige nu, den her ting, som vi mener tror os, er den vigtigste og den eneste dagsorden overhovedet, og den skal have prioritet over alle de andre. Og fordi den er en trussel, så kræver den også øjeblikkelig og drastisk handling, og den nødvendigt gør nogle særlige tiltag, der enten bøjer eller suspenderer, eller endda bryder med den gængse måde, ordner ting på. Først og fremmest bryder den med normal parlamentarisk praksis, med retsstatsprincipper eller med frihedsrettigheder. Vi går på kompromis med nogle ting og sager, fordi vi ønsker at løse det her problem, der truer os. Og så er alle de andre ting mindre væsentlige i den sammenhæng. Det betyder også, at der er en meget stærk intolerance over for sniksnak. Over for, at ting skal i udvalg, vi skal gå på kompromis, at det skal gå efter de rette kanaler, og at alle de berørte parter skal høre sådan en slags ting og sager, fordi at truslen er præsent. Den er lige nu og her, den står lige foran os, og hvis vi ikke handler nu, så er det for sent. Ideen om, at det er lige ved at være for sent, og det er absolut sidste udkald for at handle, gør også, at der er en vis irritation, hvis ikke der er en decideret intolerance, over for folk, der ønsker at snakke videre om det. Så ønsker at sige, at der er også andre meninger, eller kan være, det faktisk ikke er så galt. Og så derfor så er der den her både intolerance over for snak, og så en enorm fremhævelse af handling. En hvilken som helst form for handling. Den anden politikform, som er lidt blødere, som er lidt, måske er lidt sværere at se, men som ikke desto mindre er hele vejen omkring os, det er det, man kan kalde for tryghedspolitik. Det er ideen om, at det som politikere de kan tilvejebringe, er ikke bare sikkerhed, det er ikke bare det, at vi ikke bliver dræbt, det er også det, at vi kan have det godt, samtidig med, at vi ikke bliver dræbt, eller ikke dør, eller at nationen ikke går under, eller klimaet ikke ødelægger livsomstændighederne for os alle sammen. Og der er i stigende grad, startende med Poul Nyrup-regeringen, så er der kommet en tryghedsretorik i politikernes tale til os. Vi bliver talt til som nogen, der burde være utrygge over en lang række ting og sager, og det politikerne så kan tilbyde, det er tryghed. Og i sin åbningstale i 2008, der sagde Anders Fogh Rasmussen følgende. Regeringen vil kæmpe for, at Danmark fortsat skal være et trygt og sikkert samfund. Et samfund med tryghed i familiens økonomi. Et samfund med høj beskæftigelse. Et samfund med social tryghed. Et samfund, hvor der er trygt og sikkert at færdes ud om aftenen. Et samfund, hvor vi står sammen i kampen mod terror og ekstremisme. Et samfund med en stærk sammenhængskraft. Et trygt og sikkert samfund. Altså, der er en lang række ting, at vi burde være utrygge overfor. Og der er en lang række måder, på politikerne lover at gøre os trygge i forhold til dem. SF svarer igen med en tryghedspakke i 2009, der handlede om bandekriminalitet, og senest har vi haft Lars Løkke Rasmussen, der har formuleret den danske drøm som en drøm om tryghed. Det er den måde, hvorpå vi får at vide, at der er en lang række ting og sager, som truer, som er farlige for os, som vi burde være angst over for, men der er også måder, hvorpå vi kan handle, der er måder, hvorpå vi kan have tillid til politikerne om, at give de rette midler, give de rette politikere, give at vi stemmer på den rigtige måde, så kan vi få tryghed selv i en utryg og farlig verden. Fælles for
trygheds- og sikkerhedspolitikken, det er den, at de ikke sætter frihed som den højeste værdi. Det er ikke det, der er dirigerende for, hvad den udleder politikken, som det meget ofte var i den ideologiske politik, hvor det handlede om, hvad betyder egentlig frihed, frihed for hvem, frihed hvordan. Det er en mindre vigtig overvejelse, når det handler om vores overlevelse, eller det handler om vores livsomstændigheders fortsatte beståen. Så vi ser simpelthen, at der sker en form for kompromis med eller en udhuling af frihed til fordel for sikkerhed og tryghed. For det er nemlig sådan, at hvis man fokuserer på frihed, så er man jo meget naturligt optaget af at sikre den individuelle frihed. Man er stærkt kritisk over for dem, der indskrænker ens frihed, og det vil særligt sige, at man er kritisk over for staten. Man er opmærksom på, om staten den krænker ens frihed, og man er optaget af alle tegn på ufrihed, alle politikker og udviklinger, der skaber ufrihed, og man er interesseret i at udvide den individuelle frihed. Men hvis man er mere fokuseret på sikkerhed og tryghed, så er man optaget af alt det, som er til fare, alt det, der er angstfremkaldende, alt det, der truer en, og det, man vil have, er selvfølgelig sikkerhed og tryghed. Nu handler det simpelthen om overlevelse, og det betyder, at lang række andre værdier bliver sekundære i den forstand. De normale spilleregler, de suspenderes eller bøjes, som jeg allerede har været inde på, og hvad der er meget, meget væsentligt, staten er ikke længere truslen, men tværtimod beskytteren af os. Den er ikke så meget truslen imod vores individuelle frihed, men tværtimod garanten for vores personlige og kollektive overlevelse. For at komme til en konklusion på det her, for at sige, hvor er det, vi ser nogle af de interessante forskydninger, udover vi ser det i politikerne, vi ser det i alle de pakker og terrorpakker og lømmelpakker og bandepakker og terrorpakker og alt hvad vi ellers har, klimapakker og finanspakker, så ser vi det også på den måde på, vi snakker om vores samfund på. Og det er det, som jeg vil slutte af med at sige noget om. Der er nemlig opstået det forhold, at vi begyndte at snakke om vores samfund og om os selv og vores liv på en måde, der ikke længere fremhæver styrken ved det, men tværtimod fremhæver sårbarheden og udsatheden ved det. Altså på den måde, at sårbarhed og udsathed er blevet den nye samfundsmæssige, men også den nye individuelle beskrivelse af vores virkelighed. Det er nu længere sådan, at det åbne samfundsværdier, demokrati, retsstat, mobilitet, åbenhed, det er ikke længere styrker, som kendetegner os og som vi kan være stolte af, men det er tværtimod i stigende grad bliver beskrevet som svagheder, der udsætter os for fare. De åbne grænser, det vi er mobile, det udsætter os for terrorisme, det udsætter os for fugleinfluenza, svineinfluenza og for gammel kød, der vælter ind over grænsen, eller hvad det end kan være. Så alt det, som vi burde være stolte af, alt det, der burde overvise os om, at vi kan leve et trygt, sikkert og godt liv, er lige præcis det, der nu bliver, vi får fortalt, er det, der gør, at vi lever et utrygt og usikkert og farefuldt liv. Svaret på det bliver det, som jeg kalder katastroferationalitet. Det betyder, er det, at vi går i panik. Det er, at vi får en idé om, at vi bliver nødt til at handle hurtigt, hårdt og barsk på baggrund af lille eller ingen viden. Eller rettere, vi ved ikke, om vi ved det, vi burde vide, og vi ved ikke, om vi ved det, som vi ikke ved. Og det betyder, at der skabes en enorm misforhold mellem, hvordan vi handler, og så hvilke konsekvenser vores handlinger kan tænkes at få. Der opstår simpelthen det, som man kunne kalde for handlingsfetishisme. Nemlig det forhold, at det vigtige er ikke, hvordan der bliver handlet, men at der bliver handlet. At der er nogen, der ser ud som om, at de handler resolut og kraftigt, og at vi fordi, at de ser sådan ud, så kan vi leve lidt tryggere, lidt mere sikkert, i hvert fald et kort øjeblik, indtil det viser sig, at den handling måske faktisk havde gjort os mere usikre. Der er nemlig det forunderlige og paradoksale forhold, at det meste sikkerhedspolitik og tryghedspolitik ikke skaber sikkerhed og tryghed, men tværtimod skaber mere usikkerhed og mere utryghed. Et lille, kort, anekdotisk eksempel, det er en sociologisk undersøgelse, der viser, at når folk ser en politibil i deres villakvarter, så bliver de ikke trygge og sikre ved, at de ved, at politiet holder øje. De bliver tværtimod enormt utrygge og usikre, fordi de tænker, der har været indbrud i mit villakvarter. Jeg kan ikke længere bo trygt og sikkert her. Kriminaliteten er også kommet til min forstad. Så alle de her politikker, der bliver installeret for at gøre os trygge og sikre, gør os mere usikre. Og det betyder bare, at vi får mere frygtpolitik, at vi får mere tryghedspolitik, og vi får mere sikkerhedspolitik. Så konklusionen, den triste måske, men den aktuelle konklusion, er den, at frygtpolitik fører til en stadig mere omfattende, detaljeret, indgribende politik, der ikke har frihed og lov som sin højeste værdi, men tværtimod sikkerhed og overlevelse, uden dermed, at der er nogen garanti for, at det også er det, vi får. Tak skal jeg have.